Jamen, vi meldte os til kurset for ligesom at blive rustet til at agere, hvis man pludselig skulle stå i en potentielt farlig situation, som man ikke først skulle til at finde ud af, hvad skulle man gøre, og hvordan skulle man agere. Men at man ligesom fik et indblik af, hvad førstehjælp til en lille baby det bestod af. Nu står vi jo i en situation, hvor vi er nybagte forældre, og det værst tænkelige er, hvis der sker vores barn noget. Men jeg tror, at hver forældres værste mareridt, det er, hvis man bliver handlingslammet, eller man så ikke kan hjælpe sit lille barn. Og det er så derfor, vi meldte os til. Netop fordi følelserne er så meget involveret, så er der en risiko for, at man vil blive handlingslammet, hvis man først skal stå og finde ud af, hvordan man skal agere. Men ved ligesom at få frisket op i principperne og have siddet i en situation, hvor man har siddet med en lille størrelse som dukke, men som har været som ens eget barn, så føles det, som om man bliver bedre rustet. Ja, og nu har vi haft mulighed for at øve det, så nu sidder det lidt bedre på ryggraden. Jeg føler klart, at man går herfra styrket i forhold til førstehjælp til den lille. Man føler sig mere sikker. Den usikkerhed, som man ellers ville have haft. Hvad skulle man gøre i en farlig situation? Man har måske læst på nettet. Men det glemmer man, så længe man ikke har siddet og prøvet på en rigtig dukke.